Kroppen nu rum ud i det rum, og lige nu var det. Udmøller du, jeg siger, hvor han er fandt en tak? Ja. Sådan er det. Det er ikke dumt nok. Der er ikke sådan en gen. Dårlig mand, det er ikke. Det er jo ikke lige. Er det ikke lige måske? Nej, det er ikke lige så. Hvor er det jo ikke? Hvorfor kan du? Det er sådan noget. Okay, prøv at se, hvor er det. Ja, det är det. Det är kallt. Thank you.